Jeg er fuldstændig klar. Den kører. Yes. Godt, så jeg har taget min marker ned med et lapelgreb og et ærmegreb herfra. Derfra vil jeg gerne direkte til et knee slide pass, det vil sige det her ben, som er i midten af hans guard her, skal over på denne her side, og jeg baser bredt ud med det her ben. Det jeg forsøger at gøre med denne her albue, er at droppe den på indersiden af hans arm herover, så den fungerer næsten som en underhook her. Hvis han forsøger at underhook mig, så stiffarmer jeg ham væk, samtidig med at jeg trækker her, for jeg vil helst ikke have, at han får lov til at sætte sig op og tage fat i mine hofter. Så jeg dropper min albue ned her, så kører jeg mit knæ igennem, samtidig med at jeg åbner op her, og så kører jeg knæet ud i den retning der, mens jeg trækker benet igennem og kører hofterne opad her. Herfra møver jeg ligesom røven ned og forsøger at skille hans albue og hans knæ ad, så godt jeg kan. Så hvis jeg lander ned på et knee shield, herfra, så forsøger jeg ligesom at skyde hofterne ind og få skiltet ad, til jeg kan trække hans hånd ind over her og bruge mine ben til at drive ham op og få etableret side control herfra. Så er der muligheder for forskellige opfølgninger der. Men lige så plads.